Velkommen til Brug din tablet, episode 816. Vi kan kalde den billeder fra en Mac-computer over på en iPad. Jeg har startet en Mac-computer op, og jeg har startet det, der hedder iPhoto op, og nu går jeg ned og vælger et antal billeder. Jeg vælger nemlig de billeder, som jeg har i mit store billedarkiv, men som jeg nu skal overføre til min iPad, fordi jeg skal til en familiefest, hvor jeg gerne vil vise de her billeder. Og det kan både være billeder og videoer. Ja, så tror jeg, jeg er færdig. Jeg vil godt have den her bil med. Nu trækker jeg alle de billeder over i siden, og der oprettes en mappe, hvor de billeder ligger i, og jeg kalder mappen noget fornuftigt. Jeg kalder den til iPad. Og billederne er, som jeg gerne vil have dem. Og det er sådan set kun et spørgsmål nu om at få dem flyttet over. Overflytningen sker ved at gå over i programmet iTunes, og jeg skifter her. Og så har jeg iTunes, og her kan man se, at jeg har iPad'en oppe i hjørnet, og man kan lynhurtigt sikre sig, om man har den sidste nye version. Der har jeg iPad'en, og jeg klikker lige for at se, om jeg har den sidste nye version. Det har jeg, så det ser fornuftigt ud, og så går jeg over i fotografier. Og her kan man se, at den allerede har taget fat i den, der hedder til iPad, fordi den automatisk står og kigger på mit iPhoto-program. Og der kan man gøre mange andre ting, men nu er det sådan set kun lige det her, jeg vil vise i første omgang. Så der er klik i de ting, og så trykker jeg på anvend. På engelsk hedder det synkronisere, og i virkeligheden opfatter jeg nok synkronisere som noget, der går begge veje, men det her går altså kun den ene vej. Man kan se oppe i toppen, at det er ved at være færdigt. Sådan, så er synkroniseringen sket. Og nu kunne vi starte vores iPad op og klikke på Fotos og scrolle op i toppen, og så kan vi se, at de billeder, som jeg var interesseret i, er nu kommet herover. Læg mærke til, at der ikke er nogen skraldespand nede i bunden. Jeg ved godt, den lige kom op, men det var fordi, jeg kom til at vise et andet billede. Men der er ikke nogen skraldespandsmulighed for de billeder, der er blevet overført på den her måde. De skal slettes via en ny overførsel, der ikke har noget i sig. Jeg går så til oversigten, og så tænker jeg, ja, men det kunne måske være smart, at jeg opretter et nyt album. Og det kalder jeg så Cuba. Så har jeg det, og så er jeg i Føj Fotos til Cuba. Det kommer automatisk op, og jeg vælger så de billeder, som jeg har synkroniseret over. Og nu har jeg fået et nyt album, og de billeder, der ligger her i, dem kan jeg nu slette og gøre det, vil jeg gerne vil. Jeg kan flytte rundt på dem og alt muligt, og jeg kan køre et lysbillede show. Kort sagt, det er faktisk billeder, som man kan gøre det, man normalt kan gøre på en iPad ved et billede. Jeg klikker her på et billede, som jeg selv har taget, og her kan vi se, at skraldebøtten er der. Og det er altså bare en ting, man lige skal være opmærksom på. Så hvis man har dem lavet et album, så kan man gå ind og slette billederne i det album, jeg har lavet ved at kopiere billederne over fra de billeder, der kom fra iPad'en. Og her kan vi se skraldebøtten, så der har man altså mulighed for at fjerne det. Så det album, man lavede, hvor man flyttede billederne over i, der har man fuld kontrol over det. Jeg vil så vise en anden ting, og det er, at nu går jeg ind i det, der hedder Finder, og der kigger jeg på alle de billeder, jeg har, som ikke ligger i min iPhoto, og der har jeg lavet et lille bibliotek, hvor der ligger nogle billeder af edderkoppespind. Og det, I godt kan tænke allerede nu, det er, at nu har jeg de her billeder på min store computer, på min Mac,
Og de billeder vil jeg jo sørge mig gerne have over på min iPad. Så lad os se, hvordan vi så gør det. Vi går til iTunes. Og vi går til fotografier. Ja, musen farer lidt rundt. Men nu vælger vi fotografier. Og så fravælger vi iPhoto. Og så siger vi vælg mappe. Altså vi. Og så kan vi sige, klikker vi valgt mappe, og nu kan vi se, at mappen kommer frem. Og det er fordi, de ligger i billedbiblioteket. Og nu har jeg så trykket på synkronisere, eller den, der hedder anvend, og nu står der, at den synkroniserer. Og når den er færdig, så går vi lige over og kigger på vores iPad, hvad der er sket. Vi skal nok lige scrolle op i toppen. Og her har vi den. Der har vi så billederne, som nu er overflyttet til iPad'en fra min Mac-computer. Og de billeder kan man så også trykke på deleknappen og sende dem videre med en mail, hvis man har lyst til det. Eller til Facebook, eller hvad for nogle ting, man nu bruger. Men som sagt, man kan ikke slette de her billeder, men man har fået dem over, og man har synkroniseret dem med de, der lå på sin Mac. Det, jeg har vist, det er, at jeg har vist to ting. Det ene er, at man bruger iPhoto, som alle nok bruger, når de har en Mac, og flyttet nogle billeder ned i et album, og flyttet det album over på iPad'en. Og så har jeg vist nogle billeder, der bare ligger i filer, hvordan man kan flytte sådan en filmappe over på iPad'en.